Som borgere i Danmark betaler vi alle sammen vores bidrag til, at tingene hænger sammen. Vores skat finansierer veje og cykelstier, hospitaler, ting, der gør, at vores hverdag bliver nemmere. Ting, vi frit kan benytte, men der er nogen, der ikke betaler. Hvert år svindles der for mere end 40 milliarder kroner i skat. I dette program vil vi afsløre en af metoderne for svindel. Når jeg nu skal betale for min kaffe her, ja, så er det meget god stil lige at lægge en skilling ekstra oven i hatten til den tjener eller bartender, der har betjent mig. Drikkepenge, som tjeneren kan stoppe direkte i lommen, det er faktisk i strid med loven. Når en bartender eller en tjener på en café eller en restaurant har ydet en god service, ja, så er vi som danskere vant til at give drikkepenge. Penge, der så går ud over den løn, de i forvejen tjener. Penge, som de kan stikke direkte ned i egen lomme. Eller kan de nu det? Nej, for drikkepenge, dem skal der betales skat af. Jeg betaler ikke skat af mine drikkepenge. Det meste, jeg nogensinde har fået på en aften, det er omkring 1700 kroner. Det er ligesom en ekstra gave. Det er mine, og jeg gider ikke at dele dem. Mette er ikke den eneste, der ikke betaler skat af sine drikkepenge. For i en rundspørge blandt personalet på bar og restauranter i Aarhus Midtby fortæller 63 ud af 65, at det gør de heller ikke. Jacobs her midt i Aarhus er et af de steder, hvor tjenerne kan lave endda rigtig gode drikkepenge. Hej Mathias. Hej. Du har været i restaurationsbranchen i 5 år. Ja. Hvor mange penge kan en god tjener lave i drikkepenge på en aften? Men en god tjener i restaurant, hvor det er sådan, det er lidt mere modne publikum, kan lave en 5, 6, 700 kroner på en aften. Det er ikke ualmindeligt. Nej, det vil ikke. Det vil jeg skyde. Kommer det bag på dig, at det er så mange, der ikke betaler skat af deres drikkepenge? Nej, det gør det ikke. Overhovedet ikke. Blander du dig i det, om dine medarbejdere herinde så betaler skat af de drikkepenge? Egentlig ikke. Fordi jeg synes, det er som en del af deres egen penge. Det er en del af deres private økonomi, synes jeg. Ja, der er ganske vist ikke noget punkt her på selvangivelsen, der hedder drikkepenge, men ikke desto mindre, så er det altså her, pengene skal indberettes. Drikkepenge er personlig indkomst, ligesom alle mulige andre indkomster. Uanset hvor indkomsterne kommer fra, så er de skattepligtige. Men når 63 ud af 65, vi har talt med, så fortæller, at det gør de ikke. Hvad tænker du så? Ja, jeg er meget overrasket. Det er overraskende tal. Et højt tal? Det synes jeg. Det overrasker mig meget, at der er så mange mennesker, der gør det. Mette fortæller, at hun på en god aften kan tjene mere end 1.500 kroner i drikkepenge. Men hvis vi forestiller os, at hun på en almindelig aften hiver bare 500 kroner med hjem og i øvrigt har 6 vagter på en måned, ja, så har hun tjent 3.000 sorte kroner. Og når 63 ud af 65 fortæller, at de ikke betaler skat af deres drikkepenge, ja, så er Aarhus Kommune gået glip af mere end 750.000 kroner i skatteindtægter på et år. Og 63 personer, det er faktisk færre, end der arbejder på Jacobs alene. Jeg har bare en følelse af, at mine drikkepenge er mine, og jeg gider ikke at dele dem. Og jeg ved godt, at det burde man måske, men det er sådan, jeg har det. Og selvom reglerne er, som de er, så får jeg stadig ikke dårlig samvittighed, og jeg føler stadig ikke, at jeg er sådan noget nu. Altså, vi skal jo alle sammen være med til at bidrage til, at velfærdssamfundet kan fungere. Med så store tal, og med så mange mennesker, så er der en brist. Vi skal have gjort noget af det på et tidspunkt. Systemet er altså magtesløse over for det her bedrag. Og indtil nogen kommer på en løsning, ja, så må du og jeg finde os i, at der fortsat er en hel masse danskere, der kan nasse på os andre.